Yes, så hører du her fra mig. Vi skal lave en tandstræning, og den kommer til at tage udgangspunkt i Sibukers tyngdedyne, hvor jeg også inddrager både cellets 5 faser og en EFO-model. Det er vigtigt, at butikken er klar til kunder, og det er det fordi, at der skal se godt ud, og det giver os kun lyst til at købe mere. Hvis butikken ligner lort, så vil det også give et andet indtryk osv. Så at der er fyldt op, og at også medarbejdere ser godt ud og er klar, har vores navnskilte på osv. gør et rigtig godt førstehåndsindtryk for kunden, når de kommer ind i butikken. Så har vi vores hashtag velkommen til, hvor det er, at vi skal byde, eller som består af, at vi byder velkommen til. Vi siger hej til kunderne inden for de første 3 minutter, de er i butikken, og gør noget ekstraordinært for kunden, hvis man kan sige det sådan. Så er det også rigtig vigtigt, når man så har fået taget kontakt til kunden, at man så får præsenteret, får fundet ud af, hvad deres behov er, fastlægge det, lytte på, hvad det er, de siger, fordi vi vil rigtig gerne sælge det, de har brug for og behov for, i stedet for selv at gå ind og sælge noget, og finde noget, vi kan sælge. Så for først kundens behov, man præsenterer varerne, hvor jeg oppe i hovedet altid bruger EFO-modellen, fordi det er et rigtig godt værktøj at bruge, så man hurtigst muligt finder 1-2 produkter, kunden kan vælge imellem, i stedet for ligesom at finde en masse produkter og gøre kunden mere forvirret. For det er ikke noget, de går fra og bliver mere forvirret over, hvordan de ligesom skal bruge det. En EFO-model på Sibukers tyngdedyne kunne være en fordel, kunne være, at den kan vaskes. Den dyne, som Jysk selv laver, af tyngdedyner, kan ikke vaskes. Så hvis man gerne vil have en holdbar dyne, man selv kan rense, fordi det også er vigtigt at have et rent solmiljø, kunne man fx benytte den. En egenskab kan være, at den er stimulerende, den er rigtig god. En tyngdedyne generelt er rigtig god, og specielt Sibukers, fordi at der er sådan nogle mikroplastik silikonekugler der er inde i, eller faktisk glaskugler, som ligesom stimulerer kroppen, så også der har nogle diagnoser som ADHD, autisme, angst osv. Er rigtig god, fordi at vi får ro i kroppen og ro i hovedet. Den hjælper med, at vi ikke får de her myldertanker, og den stimulerer kroppen til, at vi ligesom kan få en god resolution, imens vi ligger og sover. Et udbytte kunne være, at den giver bedre søvn, fordi at os, der for eksempel, nu kan jeg tage udgangspunkt i mig selv, jeg har ADHD, den giver mig en bedre søvn, og giver generelt også med, en diagnose en bedre søvn, fordi at vi får lov til at få ro på kroppen. Vi kan ikke vende og dreje så meget, og vi bruger ikke for en kraft under vores søvn på at ligge i en rigtig soveposition. Så derfor en bedre søvn gør også, at vi er mere friske og veludhvilet til de opgaver, vi har i løbet af vores dag. Arbejde, skole osv. Så det kan gøre en kæmpe forskel. Når man så har gjort det, så lukker man selvfølgelig handlen og takker af for handlen. Man deler tips og tricks med kunden til, hvordan dynen skal vedligeholdes, passe supplies, i forhold til eventuelle reklamationer, eller i forhold til, at de kan få dynen til at holde i flere år. Det var, hvad jeg havde, i hvert fald for min lille tandtræningsvideo her. Så nu vil jeg hoppe tilbage i klassen.